hear me good while we're in the vehicle? Vi har både set den nedkæmpe pansrede mål, droner og afsiddet personel, og det har den gjort meget overbevisende. Så udover at det er et fantastisk sted, har vi også set en rigtig god præstation af vores nyindkøbte våbensystem, CV90 Mark III Charlie, og det glæder vi os naturligvis til at få til Danmark. Krumtappen i 1. brigade, det er jo blandt andet de her infanterikampkøretøjer. Så det er jo helt afgørende at få den kontrakt i hus til at starte med, som det første trin egentlig i opbygningen af den tunge brigade. Og derfor har det selvfølgelig haft fuld fokus og rigtig høj prioritet for at få det på plads. Det er nu også lykkes, og vi er rigtig godt på vej. Det er jo ikke ret lang tid siden, jeg var i Ukraine, og jeg så jo også dernede, hvad det er for nogle trusler, vi er overfor. Og det var imponerende, hvor effektiv den var. Første skud ramte den en drone på 1000 meters afstand. Det er imponerende. Det er jo en stor del af det at opbygge en tung brigade. Vi har jo køretøjet i forvejen, og vi kender, hvilke forcer det har, og hvad vi kan med det. Og derfor er det rigtig fint, at det er også den her type, vi nu får og kan bygge videre på. Nu er det også sådan, at de erfaringer, vi har fået ude i Ukraine, kan vi ikke bare tage en til en og overføre til danske eller nordiske forhold. Så vi er selvfølgelig nødt til at sætte dem i en eller anden form for kontekst. Og det er vi i øvrigt i gang med. Jeg tror, at det der våbensystem bag ved mig, altså CV90'en, den vil gøre sig godt på den moderne kampplads. Det er jeg faktisk helt sikker på. Lad os se, om leveringsplanen den ikke kommer til at holde. Det tror jeg. Jeg har ikke nogen indikationer på andet.